Ej, hvor er hårdt. Og mor, hun spiser bare suppe. Kommer til så ikke spise det nu. Nej, Det går. det går langsomt. Ja, ikke? Jeg har nogle flere hår, du må få. 1, 2, 3 haps. Det er godt at have dem. Jeg bruger alle kameraer her. Det er svært, far. Jeg er nødt til at slukke nu, fordi min østers blev kold. Det er jo meningen, det skal være. Ja, kom nu her. Kom nu. 1, 2, 3 haps. Ned med den. Du gjorde det samme med Philip sidste år. Bare, nu har du cyklet på den. Ned med den, så har du smagt den. Jamen så... Det går Er den ned? Jamen så skyld den. Så cola. Se, det der er ude. Godt med. Jeg fik bare vand galt i halsen. Ja, nå, okay. Det var ikke noget med smagen. Nej. Okay, jeg tænker nok. Ja. Jeg har det altså på video.